Hej Mette, og velkommen til oxidation af alkoholer. Først har jeg tegnet de tre forskellige alkoholer, strukturformlerne for de tre forskellige alkoholer, og så har jeg angivet, om de er sekundære, eller primære, eller tertiære. Vi kan se her, den første butan 2-ol, der kan vi se, der sidder alkoholgruppen på det andet carbonatom i kæden, og det vil så sige, at den er forbundet til to carbonatomer, det vil så sige, at den er sekundær, fordi den binder til to andre carbonatomer. Den næste butan 1-ol, den er primær, da vi kan se, at alkoholgruppen den sidder på det første carbonatom, og det vil sige, at den kun binder til et andet carbonatom, nemlig det her herover. Så den her binder til den her derover. Det vil sige, at den er primær. Det kan vi se her. Og den sidste 2-metylbutan 2-ol, den kan vi så se, at der binder der binder alkoholgruppen til det her carbonatom, det er den anden i kæden. Og så ud over det, så har vi på det andet stykke i kæden, så har vi også en metylbutan. Ja, og så kan vi så se, at det her carbonatom er bundet til en metylgruppe. Og så kan vi så se, at for at afgøre den her tertiær, primær eller sekundær, så kan vi så se, at den binder til 1, 2 og 3 carbon eller kulstofatomer. Og det vil så sige, at den er tertiær, fordi den forbinder til 3 carbonatomer, og fordi alkoholgruppen sidder her. Yes. Og så går vi videre her for at sige, om der er sket en oxidation. Der kan vi så se her, at der har jeg tegnet, butan 1-ol, undskyld. Og der kan vi se, der sidder det første her på. Der kan vi se, der har vi taget, der er, oxidationstallet for det her kulstof, som alkoholgruppen sidder på, det er -1, fordi der er 3 hydrogener, det vil sige 3 plus -2 for et oxygen, det vil så sige, at den her kan være så -1. Og så hen ved den her, der kan vi så se, at hen ved mangan, det er så violet her, som vi prøver ned i, der kan vi så se, at der er oxidationstallet 7, fordi der er 8 af de her, eller alle de her oxygener giver 8 sammenlagt, og så skal hele molekylet være minus, så derfor må den her være 7. Det giver så, når man oxiderer det en gang, så giver det så det her, hvor at, kulstofatomet laver en dobbeltbinding til oxygenet, og så har vi et hydrogen her. Det giver så et oxidationstal på +1, så det vil sige, at den bliver oxideret med 2. Og det vil så sige, at der er sket en oxidation i den her, reaktion. Og der kan vi så se, at fordi at oxygen det giver -2 her, og hydrogen er +1, så det her carbonatom skal så være +1. Og så kan vi se hernede, så mangan, det bliver reduceret med 1, fordi at de her oxygen vil 8 til sammen, og så skal hele molekylet give -2. Så det vil sige, at den giver 6 her. Og så kan vi så se, hvilken gruppe er det her, hvilken stofgruppe er det. Det er en aldehyd, fordi at den har en dobbeltbinding til et oxygen, og den har binding til hydrogen. Og så derfor kan vi navngive den butanal. Butanal, ja. Og vi kunne dermed se, at det hele blev grøn. Dermed kunne vi se, at den blev oxideret en gang, fordi den blev grøn. Og så kan man også se hernede, yes, lige her, så kan man også se, at nemlig det her heroppe, den der butanal, den her aldehydgruppe vi havde, den kan man faktisk oxidere en gang til, fordi den skiftede nemlig vores manganforbindelse her, den skiftede nemlig fra grøn, først fra violet til grøn, og så til grøn til brun. Så dermed kunne den oxideres 2 gange, den her primær gruppe, eller den her primær butan 1-ol. Og det kan vi så se, det er ved, at vi har det samme som før, hvor vi har den samme mangan med oxidationstal på 6, ja, og så har vi på +1 her, det her kulstofatom, og så når vi så oxiderer det endnu en gang, når det så bliver til brun, så danner vi en manganforbindelse, der hedder den her, hvor den hedder MnO2, hvor det så vil sige, at der er 4 oxygener, eller oxygenerne her skal give -4 sammenlagt. Det må så sige, at mangan også skal i hvert fald være 4, fordi så bliver hele molekylet neutralt. Så herover kan vi så se, at så danner det en ekstra binding her til OH, i stedet for H herop, og det må så gøre, at de her 2 oxygener, det giver -4 sammenlagt, og så +1 hydrogen, det giver så 3,
Det giver så, at vi mangler 3, for at det skal blive neutralt. Det skal det gøre, fordi det er en molekyle. Og dermed bliver oxidationstallet for det her carbon, det bliver plus 3. Dermed er den blevet oxideret med 2 igen. Og til sidst, og så kan den ikke oxideres mere efter det her. Medmindre vi laver en total forbrænding. Og så, blev vores mangan-forbindelse her, den blev brun, så det var det endte med at lave. Så den er blevet fuldstændig, oxideret her til alt det, den kan. Og det har så, den stofgruppe, det er så carboxylsyre. Og den er så i enden af det, fordi det er alle syre, så det vi kan gøre, det er, at vi bare siger butansyre, og så har vi navngivet det her stof, dette produkt. Og så videre til butan 2-ol. Det kan også oxideres, og det gør vi blandt andet ved, at vi tager det her molekyle, så jeg har lige skrevet strukturformen op her, og så er det, oxidationstallet for det er 0, fordi den forbinder til OH, som er O, som er minus 2, og så er der 2 H'er, så det bliver så sammen neutralt, og det hele skal være neutralt, så den her bliver nødt til at have oxidationstallet 0. Og så har vi, at det mangan, vi putter i, det er violet. Så ligesom før, så har vi, at oxidationstallet er 7, fordi den her skal give minus 8, og så skal hele molekylet give minus. Dermed skal den her give 7. Og så, når vi så oxiderer den, så så vi, at farven skifter til grøn. Og dermed får vi den her manganforbindelse, som igen siger, at der skal være, det skal være et 4-tal, det der, undskyld. Så MnO4. Og så giver det så, at, hvis det skal være, så hele det her oxygen, så det skal stå 4, det giver minus 8. Og skal molekylet sammen give minus 2. Det må sige, at den her skal være 6. Og så kan vi se hernede, at så danner den en dobbeltbinding til O, til oxygen, altså, og det vil så give, at den oxygen er minus 2. Det vil så give et oxidationstal for carbon på 2. Det vil så sige, at den er blevet oxideret med 2, og den her den er blevet reduceret med 1. Og det kan vi så navngive hernede, at den her stofgruppe, den er i det her carbonatom, det er en keton. Og det kan man så gøre, når vi så skal navngive det hele her, så kan vi sige, at det er en butanon. Og den skiftede, som I kan se, violet til grøn farve, som er manganforbindelsen. Og den skifter ikke farve igen, fordi den er en sekundær, så den kan kun blive oxideret én gang. Dermed skifter den kun farve én gang, hvor den er skiftet farve 2 gange, altså til grøn og til brun, fordi den er en primær. Og så kommer vi ned til den tertiære, og den kan slet ikke have en mild oxidation, fordi den er tertiær, det vil sige, at den kan slet ikke, hvis vi kigger på den her op, den kan slet ikke bryde nogle af de her forbindelser, medmindre den cutter det helt af. Men så er der tale om en fuldstændig forbrænding, og det gør vi ikke. Vi laver en mild reaktion. Så det var ellers bare det. Det var ellers bare det, jeg havde at sige. Så overordnet konklusion kan være, at man kan kun oxidere en primær alkohol 2 gange, og så kan man oxidere en sekundær alkoholgruppe 1 gang, og så kan man slet ikke lave en mild oxidation på tertiær. Så det var det. God jul.